Hey YouTube, så har jeg lige været ude og købe det sidste af mit favorit. Jeg har været i Davisen og købt to raketsortimenter. Så vi starter med den her en raketsortiment med 5 stykker i. Der er der sølvbølge med grøn og blå buket. Og de andre det er de samme raketter. Og i raketterne er der 46,8 gram krudt i, så de er okay store, kan lige bruge sammenligning. De er pænt store. Og så har jeg købt sådan et kugleraketsortiment med 9 raketter i til 30 kroner, og det andet raketsortiment kostede 70 kroner. Og så starter vi med de små raketter her. En rødpalmeraket, den har 27,8 gram krudt i. Så de er ikke så store igen. Så er der en, jeg tror det er en 1 tommer raket og 1,5 tommer den anden her. Og der er der 36,5 gram krudt i. Så er der de store 2 tommer kugleraketter her. Der er der 43,8 gram i. Så det er nogle okay store nogen. Men det var vist det jeg skulle have for i år. Så, men vi ses.